I denne video vil jeg give nogle tips og tricks til jer som nye badmintonforældre. Hold din mobil klar og scan QR-koderne undervejs. Ankom til hallen i god tid. Læs turneringsinfo, som er udsendt af arrangørerne. Her fremgår mødetidspunkt, og det vil typisk være mellem 15 og 30 minutter før kampstart. Henvend jer til dommerbordet og fortæl, at I er kommet og klar til kamp. Når dommerbordet kalder ens navn op, går man over til bordet og melder sig klar. Husk at hilse pænt på modstanderen, når kampen starter, og at sige tak for kampen. Når kampen er færdig, går en af spillerne op til dommerbordet og afleverer dommersedlen. En kamp spilles bedst af 3 sæt til 21 point. Hvis stillingen bliver af 20, vindes sættet af den, som først opnår en føring på 2 point. Hvis stillingen bliver af 29, vindes sættet af den, som først opnår 30 point. Vinderen af et sæt saver først i næste sæt. Der skiftes banehalvdel mellem hvert sæt, samt når den første når 11 point i tredje sæt. Den, som vinder en duel, scorer et point og saver efterfølgende. Du kan læse mere om regler i badminton ved at scanne den her QR-kode med din telefon. En badmintonbane er en multifunktionel bane, hvor man både kan spille single, double eller uden i. Når man saver i badminton, kan saven altid gå diagonalt og passere den første savelinje for at være inde. Det er spillerne på banen, der dømmer kampen. Spilleren dømmer på linjerne på sin egen banehalvdel. Rammer bolden linjen, er denne inde. Man dømmer bolden, som man ser den. Ved tvivl skal modstanderen have pointet. Man må ikke dømme, hvis man er tæller. Rammer man bolden under en duel, har man tabt bolden. Rammer man nettet med kroppen eller catcheren under en duel, har man tabt bolden. I badminton tæller og dømmer spillerne ofte selv. Dem uden for banen må ikke blande sig i spillet, der foregår på banen. Man må gerne juble over et vundet point, men det må ikke være hundene mod modstanderen. Som tilskuer klapper man ikke, hvis pointet skyldes en uprovokeret fejl fra modstanderen. Man må gerne klappe af en god bold, uanset hvem der vinder duellen. Alle tilskuere holder sig ude af banen, både fysisk og verbalt. Til begynderturneringer fungerer forældre som udgangspunkt som kampleder, hvor det er tilladt at hjælpe og guide spillerne, men ikke dømme. Du skal hjælpe til god opførsel. Alle knep gælder ikke i badminton. Støt dit barn. Fokuser på glæden og spillet. Efter kampen, giv en stor krammer, giv masser af ros, fokuser på indsatsen og opførselen frem for resultatet. Du skal ikke være uddannet for at kunne coache dit barn. Hjælp barnet med selv at finde løsninger på banen. Regler for coaching kan ses her. Yderligere informationer kan du få ved at scanne disse QR-koder. Rigtig god fornøjelse!